at skrive. Ilden løber hen over asfalten og breder sig knitrende til husene og kryber knitrende op ad mure og alt ædende flammevedbænd og breder sig og slikker vinduerne og ruderne bulver og brænder og går i tusind skår og slynges ud over pladsen og ilden breder sig en barnevogn styrter fra taget og ned og skyerne farer over himlen og solstrålerne jager de flygtende skyer og farverne breder sig i vilde pletter og totter af violet og rød og gul, og flammerne fra husene strækker sig opad, som om de vil have fat i de skyer, og ilden springer videre fra det ene hus til det andet, og op i det højeste træ, og hele kronen er nu en stor brændende hjelm, som katapulterer sig op i himlen og eksploderer i 1 million gnister og daler over byen, der buller videre fra gade til gade med ilden, som breder sig, og mennesket, som løber i alle retninger, mens ilden breder sig og fortærer alle skrig, og videre i en gigantisk slange bugtende sig ud i forstaden og videre til skoven, og ilden breder sig fra bunden op, og i kronerne hundredvis af brændende hjelme kastes op i skumringsluften, og ilden breder sig, og røgen bølger ud over landet, og stjernerne glimtvis kommer til syne inde i røgsøjlerne, som ilden pumper op i den mørke himmel, mens den breder sig.